Nu vil vi se på, hvordan Inspire kan bruges til at arbejde med funktioner. Jeg starter igen med at indsætte et Inspire-dokument med sidestørrelse til computer og sletter det første dokument og tilføjer en noter-applikation, og så vil jeg gerne definere en funktion. Allerførst skal jeg indsætte et matematikfelt, og jeg kan lige skrive. Så indsætter jeg et matematikfelt med Ctrl-M eller Command-M på en Mac. Og min funktion, den skal hedde f af x. Og nu skal jeg så skrive regneforskriften for den. Og så er det vigtigt, at man skriver kolon lige med, og ikke kun lige med. Så kolon lige med. Det fortæller Inspire, at her kommer der en definition af en funktion. Nu fortæller jeg, hvad funktionen er. Og den funktion, vi kigger på, det er en halv x i anden. Og så skal jeg lige huske, at 0,5 det er 0,5. X i anden minus 3. For at komme ned her fra eksponenten, så skal man bruge piltast til højre. Sådan der, så kommer man ned. Og så trykker jeg enter. Og læg mærke til, hvordan det her f, det ændrede sig til at blive fedt, skrevet med fed typografi. Og det er simpelthen et signal om, at nu er det defineret. Så kan jeg jo prøve at beregne en funktionsværdi. Igen, jeg skal ind i et matematikfelt. Og nu kan jeg bare skrive f af minus 1 for eksempel, hvis jeg vil have beregnet funktionsværdien svarende til, at x er minus 1. Eller hvis jeg vil have funktionsværdien i 10, så kan jeg skrive f af 10. Sådan. Og igen, den her pil er jo ikke gængs matematisk notation, så hvis jeg højreklikker i matematikfeltet, så kan jeg gå ned og ændre til lig med. Det er pænere. Så kan det være, at jeg gerne vil løse en ligning. Jeg vil gerne bestemme den x-værdi, der svarer til, at funktionsværdien er 50. Men det svarer til at løse ligningen f af x lig med 50. Og for at løse ligninger, der kan vi jo bruge solve-kommandoen. Så jeg opretter et matematikfelt. Og så kan jeg simpelthen skrive solve, eller jeg kan gå ind her i menuen og finde under algebra, beregninger, algebra, løs ligning. Så kommer den frem. Og så skal jeg skrive min ligning, f af x lige med 50. Læg mærke til, at her skal vi ikke skrive kolon lige med, ligesom heroppe i definitionen, fordi det her er jo ikke en definition, det er en ligning. Så nu har jeg skrevet min ligning inde i solve-parentesen, så skal jeg også lige fortælle Inspire, hvad den ubekendte hedder, og det er jo x, så det er komma x. Enter. Og så ser jeg, at der er to løsninger, nemlig x lige med minus 10,29 osv., og x lige med plus 10,29 osv. Så i det her tilfælde er der altså to løsninger til ligningen. Så der er to x-værdier, hvor funktionsværdien er lige med 50. Så vil jeg gerne tegne grafen. Og der går jeg ind og indsætter en ny side. Og det skal være en grafside. Og så heroppe kan jeg skrive funktionen. Nogle gange så mangler indtastningslinjen, så ser det sådan her ud. Så kan man altså bare dobbeltklikke herop, så dukker den op igen. Og min funktion, den hedder jo f af x, så den kan jeg bare skrive. Ingen grund til at skrive hele regneforskriften igen. Og så trykker jeg enter. Og så har jeg min graf her. Og jeg kan, hvis jeg holder venstre musetast nede, så kan jeg flytte rundt på koordinatsystemet, og jeg kan hive i akserne. Hvis jeg kun vil hive i den ene akse, så kan jeg holde shift-tasten nede, samtidig med at jeg trækker. Se, nu gør jeg det her. Nu er det kun x-aksen, der bliver strukket. Der er mulighed for at ændre lidt i, hvordan grafen ser ud.
farve og tykkelse og den slags, hvis jeg højreklikker her. Og så kan jeg, farve er hernede, der kan jeg vælge en anden linjefarve. Det vil jeg have den rød. Og attributter, der kan jeg her vælge at gøre stregbredden tykkere. Eller tyndere, der er tre stregbredder at vælge imellem. Og hernede kan jeg ændre, om det skal være en fuldt optrukken streg eller en punkteret streg. Og der er lidt flere muligheder. Sådan. Ja, det var det første eksempel. Og det er skrevet i opgave 1. Nu vil jeg så lave endnu et eksempel på en funktion og en graf. Og den skal faktisk også hedde f af x. Så derfor er jeg nødt til at indsætte en ny opgave. Hvis jeg her kunne indsætte en ny side, det kunne jeg jo godt gøre. Kan jeg lige prøve. Og så her tilføjet noter. Og her defineret en ny funktion f af x. Ja, så ville den blive blandet sammen med den første funktion f af x, jeg har her. Fordi at de ligger i den samme opgave, nemlig opgave 1. Jeg går lige herned og sletter. Hernede, hvis man, når man højreklikker hernede, så kan man vælge at slette den sidste side her. Så jeg indsætter en ny opgave og tilføjer en noter-applikation. Og så definerer jeg en funktion. Jeg vil faktisk definere to funktioner. Nemlig en, der hedder f af x, og en, der hedder g af x. Indsætter et matematikfelt. F af x, kolon lige med, husk det, for at definere funktionen. Og den skal have regneforskriften 30 gange 1,05. Husk punktum 05. Opløftet i x. Sådan. Husk, opløftet, det er tasten med hat, eller man kan også finde, man kan også bruge den her skabelon til potensopløftning. Jeg trykker enter. Jeg skal lige overstå her. Trykker enter, og så er funktionen f kendt. Og så kan jeg lige definere en anden funktion g. Husk kolon lige med. Og den skal hedde 150 gange. Husk gangetegnet, det er stjernen. Og nu skal jeg have fat i Euler-tallet. Og Euler-tallet, det er jo e. Men jeg kan ikke bare taste e fra tastaturet. Det vil blive opfattet som en variabel. Men det tal, jeg skal, eller den konstant, jeg skal have fat i, det er en matematisk konstant. Så jeg kan bruge den enten her, eller her ligger e også sammen med pi og andre konstanter og symboler, man kan få brug for. Jeg vælger at finde den herover, så dobbeltklikker på skabelonen, og Eulers tal skal opløftes i potensen minus 0,12, altså 0,12, og så gange med x. Jeg behøver ikke at skrive gangetegn imellem minus 0,12 og x. Det er underforstået. Og så enter. Så har jeg to funktioner. Og nu kan jeg jo så beregne nogle funktionsværdier. Indsæt igen et matematikfelt. F af minus 1. Og så kan jeg jo se g af minus 1. Og igen kan jeg ændre pilene til lighedstegn. Sådan, det ser pænere ud. Og lad os sige, at jeg nu gerne vil løse en ligning. Jeg vil gerne vide, hvornår er f af x egentlig lige med g af x. Altså kan jeg finde en x-værdi, sådan at de to funktioner har samme funktionsværdi i den x-værdi. Jeg indsætter et matematikfelt, og det er jo en ligning, jeg skal løse, så derfor kan jeg bruge solve-kommandoen. Og jeg skriver min ligning. Og så skal jeg huske at skrive, hvad den ubekendte hedder, altså komma x, og enter. Så jeg kan se, at der er en løsning,
Når x er lige med 9,534 cirka, så har de to funktioner samme funktionsværdi. Det kan jeg jo se. Jeg kan prøve at beregne f af, jeg kan simpelthen lige kopiere tallet her, med command C eller control C, og command V eller control V, enter. Og så kan jeg lige se om, jeg sætter lige et matematikfelt, og så kan jeg se om G af tallet, command control V, og kan se, at det er den samme funktionsværdi. Så den er god nok. Nu er funktionen f en eksponentiel voksende funktion, så derfor kan man jo beregne fordoblingskonstanten. Ja, nu bliver det skrevet med grønt, men altså man kan jo altid lave farven om, tekstfarven om. Sådan der. Og den hedder t2. Sådan kan man også og så lige markere totallet, at det skal stå nede, sådan der. Og så skal jeg indsætte et matematikfelt. Og hvordan er det, man beregner fordoblingskonstanten? Ja, det er jo logaritmen t2. Så man kan bare skrive log for logaritme, divideret med logaritmen til fremskrivningsfaktoren her i funktionen f, nemlig 1,05. Så skriver den det på den her måde. Det her log 10, det er simpelthen, det er fordi det er titalslogaritmen. Der findes jo flere slags logaritmer, så her specificerer Inspire det meget tydeligt, at det er titalslogaritmen, vi kigger på. Men vi kan se, at fordoblingskonstanten er 14,2 cirka. Så vil vi gerne tegne nogle grafer. Gerne tegne graferne for f og g. Og nu kunne jeg jo godt ligesom før indsætte en ny side her. Men jeg kan også lige vise, at man faktisk godt kan have grafer og tekst stående ved siden af hinanden. Så hvis jeg går op i den her ikon, så kan jeg vælge, om jeg skal splitte min side på den ene led eller den anden led. Nu vælger jeg det her. Og så indfører jeg hernede, eller tilføjer jeg en grafer-applikation hernede. Så vil jeg gerne tegne grafen for f af x, enter. Og jeg vil også gerne have tegnet grafen for g af x. Jeg dobbeltklikkede heroppe, og nu kan jeg så skrive g af x. Sådan. Når man dobbeltklikker her, så får man adgang til at kunne se, der ligger altså nu to. Der er en f1 og en f2. Man kan se, hvad det er for nogle. Og det ser ud som om, der ikke rigtig sker noget hernede, men det er simpelthen fordi, at det her udsnit af koordinatsystemet, der er ikke rigtig noget graf. Så jeg trækker lige lidt i x-aksen og holder shift-tasten nede, så det kun er x-aksen, jeg ændrer på. Så lad os sige, at jeg vil se cirka det her udsnit af x-aksen fra minus 13-14 stykker til cirka 40. Og nu skal jeg så have indstillet y-aksen. Jeg kan jo på samme måde trække i den, men jeg kan også automatisk få indstillet y-aksen ved at gå ind i værktøjsikonet her og gå ind i Windows Zoom og så vælge den, der hedder Zoom Fit. Fordi så indstiller Inspire automatisk y-aksen, så man kan se de funktioner, der skal tegnes, at man kan se dem i det specificerede x-interval. Nu kan jeg jo holde shift-tasten nede og trække lidt i x-intervallet, hvis jeg vil lave det lidt anderledes. De her etiketter, dem kan man også godt fjerne, hvis man ikke vil se dem. Sådan. Og vi kan se, at de to grafer, de faktisk skærer hinanden her, lige omkring 9,5. Hvis man vil se præcis hvor det er, så kan vi gå ind i undersøg grafer og så vælge skæringspunkt. Og så skal man bare lige markere grænserne her, nedre grænse for skæringspunktet. Og det er altid x-aksen, man kigger på. Det er cirka her. Og nu leder vi efter skæringspunkter i det her interval. Så kan vi se, at der var det her skæringspunkt i 9,54. Passer meget godt med det, vi fandt heroppe.
og y-koordinaten er 47,8. Og det kunne vi jo faktisk også se